putain, mais t'es vraiment qu'un connard, tu m'entends? Un dégueulasse! Un salaud! Connard, espèce de merde! Connard! Connard! Tu m'as jamais dit ce que tu trouvais de pire chez moi. Mais moi je sais. C'est ta... t'aimer. Fotografere hele tiden. Det er om at se så meget som muligt. Hvordan tror du, der er derhjemme nu? Det hvad? Pigerne? På Saltholm? Det bliver ikke mærke fugle. Det er helvede med dem. Fuglene eller pigerne? Hvad vil hende der forsøge at gøre det godt igen? Prøv at forestille dig, at vi sad på kronen nu og spiste flæskæggekage. Han så en kvinde ved en flod. Et træ i blomst, et bjerg i sne. For hver en ting, han fik at se, gav han en dråbe af sit blod. Og hjertet gav ham aldrig fred, det vilde åndeblomstens duft, og køle sig i bjergets luft, og søge ro ved flodens bred. Det tumlede imod hans bryst, som om det søgte sig en vej. Det ville ud, det græd og skreg, det havde hørt sin moders røst. Han måtte trøste det med sang, og hviske smilende og ømt. Det hele er jo kun en drøm, vær rolig, vi får fred en